introducere den her nye pedal fra T-Rex. På pedalen der har vi en gain-knap, en volumenknap og 3 separate EQ's, som kan bruges til at styre bassen, mellemtonen og diskanten. Vi kommer til at gennemgå den her pedal i de næste 4 lydklip, hvor vi kommer til at vise forskellige lydindstillinger på den. Vi kommer til at skrue en lille smule op for gain, og have en volumen på en bestemt setting, og så kører vi os igennem de forskellige EQ's her. Forstærkeren, som jeg bruger her, det er en 5 der udstyrende, den kommer til at stå på de samme indstillinger, så der kommer til at være noget ændret der, og så spiller jeg igennem min Gibson Explorer fra 2010.